er klar. Halløjsa. Smag på livet. I dag skal vi besøge Hyggevin. Og Jens, der har sådan en lækker vinbiks, hvor han sælger blandt andet italienske vin. Så det er også noget, vi skal smage noget. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Så se med. Velkommen til Hyggevin. Jens, kan du fortælle lidt, hvad er det for et sted? Hvor startede du med Hyggevin? Det kan jeg. Det gjorde jeg i 2003, foråret 2003. Jeg synes, det var sjovt at gøre et eller andet med vin. Jeg gik enormt meget op i det, og gik til en masse smagninger, og tænkte, det ville være sjovt at beskæftige mig med det. Men det var ikke sådan den der med at skulle stå ude ved Sigurd Müller. Altså nu har vi jo været rundt og kigget. Du har jo et utroligt imponerende udvalg, synes jeg, på hylderen. Hvad er det for en type vin, du gør i? Da jeg helt startede, der handlede jeg vin i garagen hos en fyr i Godskov, en hedder Claus, som jeg arbejder sammen med den dag i dag. Han er så ved at skrue lidt ned, fordi han er jo 65-66. Men han importerede vin fra Italien. Ja. Og jeg kunne egentlig godt lide det, han havde. Så det var egentlig lidt tilfældigt i starten, kan man sige. Det kunne lige så vel have været noget sydfransk eller sådan noget. Ja. Men det blev italiensk, og så har jeg jo, ja, og det er jo så 13 år siden. Ja. Nu er det stort set det hele, jeg har herinde, der er noget, jeg selv importerer. Ja. Er du selv rundt og besøge vingårde i Italien? Ja, ja. Så er du på sådan nogle rejser der, og finder det, ja. Men det skal siges, man kan jo også gøre meget på nettet nu om dagen, og jeg bliver også bombarderet med mail, så derfor får jeg også prøver hjem. Ja. Og meget af det er enormt uinteressant, men der er der indimellem noget, der er interessant. Så er der lige kommet sådan en lidt sjov portvin hjem, som er fra, hvis man zoomer lidt ind, så kan man se, den er fra år 1900. Så 116 år gammel portvin. Den har ligget på fad i Portugal, overlevet to verdenskrige, har ligget der indtil 1974, hvor den så er tappet på flaske. Og den der, siger du, den åbner vi bagefter, når kameraerne de er sluttet? Ja, den åbner vi bagefter og drikker direkte af flasken. Det er vi sgu med på. Vi vil bare have glas, hvis det er. Kører det, hva'? Ja, jeg synes, det er noget med også, at det er noget, vi skal smage på en dag, ikke? Jo, det er rigtigt. Hvad skal vi smage på? Jamen, jeg har sådan tre portvin, vi skal smage på. Jeg har fået en prøvehjem på noget 20 års i den her lille flaske. Og så tænkte jeg, det kunne være sjovt lige at få jeres vurdering også på at smage det op mod Tinto, som jeg inviterer mig i forvejen. En almindelig tårning, og en 10 års tårning. Og så mod den her. Og så prøver vi at smage på den og se, hvad vi bedst kan lide. Og det vil vi i hvert fald. Det siger vi ikke nej til. Nej, skal vi gå derover? Ja, det gør vi det. Så er der port. Jamen det er så den første portvin. Og det er det der Tawny? Det er Fine Tawny. Den har fået, fordi det hedder bare en Fine Tawny, og så kan det være en muligt. Den har fået det, der hedder cirka 8 år på fad. Når man laver portvin, så når man får nye fade dernede, så de første år, mens fadene afgiver smag, så bruger man dem til rødvin. Så det er ikke sådan på den måde, at den får lidt, kan man sige, det der er lidt oxideret også. Ja, det er nok det måske. Fordi, kan man sige, det ligger på små fade og trækker ild ind igennem. Og, og derfor også får det der lidt, sådan lidt nødeagtigt og tørret frugt. Og, du har aldrig fået det. Ja, du kunne ikke vente. Ja. Skål. Men alligevel, jeg synes alligevel, den har et eller andet syrlig. Det har det. Det er rent faktisk også stilen på huset. Altså det her, det er jo selvfølgelig en, der er klar til at blive drukket nu. Og her, og skal ikke, kan ikke mere. Den tager ikke. Han skal drikkes inden for et par år. Ja. Det er meningen med typen. Ja. Ham, der laver det, er fra Bourgogne. Et af de gode Bourgogne-hus, noget Bouchard, hedder huset. Og han, der har han fået sin vinopdragelse, så var han lige i USA og lavede vin og mødte sin kone. Og så købte de vingården i 92 og lavede første årgang i 95. Fordi det blev frigivet i 1986, da der lov at lære vin nede i dalen. Så derfor mange af de små gårde blev opkøbt. Så han laver det, kan man sige, i forhold til meget andet portvin. Laver han det med mere respekt for frugten og duften og alliancen. Så netop er ikke så helt så gummetog. Selvfølgelig har det betydet, at det er portvin. Jeg synes, den er dejlig frugtgang. Ja. Hvad er kameraet, der er egentlig hjælp?
Ja. Hvad er det så, Jens? Så har vi fået den næste i glasset. Jeg ved ikke, om man kan se den rent lysmæssigt. Men den er meget lysere i farven. Jo. Omkring 80'erne, sidst i 70'erne, det der er de lysest, og så bliver de mørkere igen. I hvert fald med de kron, jeg har stiftet bekendtskab med. Nå, tre, fire, skål. Den har lidt mere sådan, men den er også sådan en flot. Så vi har to hænder. Så kan vi lige prøve at tage 10 års. Ja, fordi så får vi lige den. Er du kørt? Det er den måde, jeg godt kan drikke på det. Åh ja, den anden. Men den er jo noget mørkere. Ja, det er den. Selvfølgelig kan det også variere fra hus til hus, hvordan de laver det og så videre og så videre. Det skal siges nu, Telo, jeg importerer fra. De har... Eller markerne i Portugal er klassificeret fra A til F. De har kun klasse A marker. Skål, skal vi lige prøve at smide på 10 år, så kan det være, at det... Ja. Hmm. Den smager bare mere. Den kan bare mere. Snakker priser på den, fordi så den første, det er lige en god 100 kroner tid. Ja. Den her, som bare er en prøve, men den ville koste, selvom det er 20 år, så ville den koste ca. 200, lige underkant af 200 kroner udsat. Og den her 10 år, selvom det så kun er 10 år i forhold til 20 år, jamen så koster den 289. Det vi egentlig kan udlede af det, det er, at det handler ikke så meget om, hvad de hedder og mærker. Så er det en 20 år, så er det meget bedre end 10 år. Det handler om ham, der laver det. Farvel og på gensyn en fredag eller lørdag, fordi når man sælger vin til de her priser, så kan man ikke leve af det. Så jeg er kun åben fredag og lørdag. Ha' det godt. Tak for nu. Selv tak. Morgen. Hej. Hej.